Hey, kom til Åbenbar den 6. november og se vores store sortiment med alt til damer og herrer. Op til 43,5% på vores T-Star hos HG Modtøj på Byggelvej 42 i Ikast, Herning og Aarhus Gågade. Og hvis du kommer lige nu, får du en rabatkupon til Nikis Uler. Vi ses.